Det er Osen, han lader fald ned og slå sig. Jeg vil lige op og se. Og tag det her med, så sparer jeg ved tøj. Nå, så er du viseværk her i huset. Ja, nemlig. Og hvad består så dit arbejde i? Mit arbejde? Det består altså i at feje og feje og sørge for, at huset er ordentligt vedligeholdt. Og at træværk ikke er pille øjen, så beboerne risikerer på at brække både arm og ben. Skal det nu hælde sig? Det er min skyld. Har du så se at komme væk? Hold kæft, når det er mig, du taler til. Sig, kan du ikke sige, du holder i vejen? Det er privat, vær spæk. Altså, det var meget undskyld, Olsen. Jeg havde ikke set ham. Hørte du, hvordan jeg fik selv ham ud? Ja, det er godt, Maja. Hør, du kom lige og giv mig en hånd med et par småpakker. Du tænkte at ordne tilslutningen selv? Selvfølgelig, hvad ellers? Skulle det være noget at snakke om, de beledninger? Der skal ellers bruges tre faser og nul. Nå, men se. Se, det. Nej, det betyder sgu ingenting. Der skal bare strøm på. Det er det mindste af det. Du er da ikke kommet noget til. Nej, jeg fik bare det længste slid. De satens ledninger. Nu må det er altså. Jeg skal rulle med det. Ja, ja, kom her. Hvad i alverden er det? Jeg havde nær for et gasapparat i hovedet. Jeg har sagt det til dem. De er åndssvage, når hele gaden skal rives ned alene. Ja, det sagde de også hen hos barberen. Der skulle være parkeringshuse over det hele. Hele gaden skal rives ned. Goddag, Frederiksen. De installationer der har de måske også selv foretaget. Nå, det er bare vandvarmeren til poseren. Der må ikke installeres badeindretninger i lejligheden uden ejerens samtykke. Og de installationer, de er både livsfarlige og ulovlige. Så jeg bliver nødt til at melde det til myndighederne og til ejeren. Svingvejsforbryder! Det gør sørme ondt.